Jeg hedder Rolf Christensen. Jeg kommer fra noget, der hedder Grenen Fuglestation. Og jeg er herude på grenen og kigger på fugle. Jeg er herude 365 gange om året. Og så fandt jeg lige et syn, som I lige skal deles. Her ved det her skilt. Skiltet, der fortæller os, der er farligt at bade her på sydkysten, og at sælerne er ved at dø, hvis vi kigger på dem. Men prøv lige at kigge. Her ligger 31 hundelorteposer. Turisterne bare har smidt. Det er fandme ikke i orden. Tag jeres forbandede lort med hjem. For år tilbage, der skede en hund på jorden, og så var sandet til at fylde den til. Nu skal alle hundelortige poser af plastik. Og dem lægger vi lige her på en cementklods, hvor alle går forbi. Fordi så har vi bidraget til lidt til grenen. Altså synes ikke, det er i orden af hundeejer at gøre sådan noget. Så hilsen fra Grenen Fuglestation. Og 31 hundelorteposer her mandag morgen. Hej hej, god sommeruge.